Hey. Jeg vil bare lave en hurtig video til W109 forumet, det danske forum. Jeg vil lige vise, hvad jeg har købt sidst. En 190D. Den mindst eftertragtede version af Mercedesen. Men og jeg ved faktisk absolut nul omkring den. I kan se, der er fuldstændig rodet overalt herinde, så ja, jeg vil skille hele skidtet ad. Det har været en Sydtysklands bil, skråstreg Nordfrankrig, det meste af sit liv. I 2003 kom den til Danmark, hvor den direkte var kørt ind og fik undervognsbehandling. Og så har den kørt omkring 30.000 km eller sådan noget i Danmark. Og så har den egentlig bare blevet kørt ind i en lade, og så har den stået der resten af livet. Så den er fuldstændig rustfri. Panelerne hernede er perfekte. Nu ved jeg godt, der er plastikskørter på, men det er ikke så meget af det. Alle løftepunkterne, der er ingen som helst rust. Den har aldrig været svejst. Der er selvfølgelig, rust på alle ophængsdelene og sådan noget, og det er også derfor, jeg vil skifte mod. Vi kan se her bagved, der ligger der masser af nye fjeder, og vi har nye dæmpere til at ligge hernede et sted, og ovenpå ligger der nye bærearme, og så videre, så videre, så videre. Jeg er allerede færdig med bagenden. Der har jeg givet nye dæmpere, nye fjeder, og også nye bøsninger. Lidt klassisk, at de åbenbart går på de her biler, har jeg fået at vide. Jeg ved ikke en skid om, hvordan man arbejder på de her biler, så jeg lærer det, som vi går fremad. Et lille tip, der kan jeg faktisk allerede sige nu, at man skal bruge sådan et værktøj som det her til at tage bøsningerne ud. Det her det er købt i Polen, det virker af helvede til. Så lad være med det, lav dit eget. Det kan man rimelig nemt gøre af hvad det hedder, et stykke gevindjern, og så hvad er det her, det er en 30 mm top, og så et stykke rør, og så kan man presse de bøsninger ud, og det koster ikke en skid at lave det her. Det er egentlig et forholdsvis nemt stykke arbejde at gøre. Så bagenden er efterhånden i helt perfekt stand. Som vi kan se her, dækkene, de er simpelthen uendelig gamle, de er fuldstændig krakeleret og skal selvfølgelig nye på. Men grunden til at købe den, det var selvfølgelig fordi, den er rustfri, hvilket er utrolig vigtigt. Der er faktisk heller ingen rust på karossen, undtagen der var en lille bitte plet på bagskærmen, den har jeg egentlig allerede lavet. Og hvis jeg selv skal sige det, så er det faktisk gjort rimelig pænt nogle støvede, så jeg ved ikke om det her, det kan faktisk lade sig godt se det på video. Men det er faktisk, jeg vil sige, selvom jeg ved det, er det faktisk utroligt svært at se, at jeg har lavet det. Så det er jeg faktisk ret tilfreds med. Kabinen, perfekt. Jeg kan ikke åbne den til lige nu, og jeg kan ikke komme om på den anden side. Ved jo, der er absolut ingen plads herinde. Men kabinen er i fuldstændig fantastisk stand. Den har kun gået 100.000 km eller 105.000 km. Så virkelig lav kilometer på den også. Så det ser ud som om, der er aldrig nogen, der har sat derinde. Så det næste projekt, det er at få fuldstændig renoveret alt ophæng foran. Nye dæmper, kaliber, bærearm, jada, hele svineriet. Få den vasket, få den poleret. Og så som det sidste, nu går vi simpelthen igennem huset her, fordi jeg kan ikke komme forbi her, jeg er meget tyk, så derfor kan jeg ikke rigtig være der. Men vi kan gå herind igennem. Få lavet det her famøse rusthul, som åbenbart er lidt en klassiker. Jeg tror ikke, jeg når det i år, men det er ud med bagruden. Jeg tror, jeg får et lille lokalt firma til at tage det ud. Får skåret ud, sikkert hele vejen herned, et eller andet sted, og få fikset det. Men det er det eneste rust, jeg har fundet på bilen. Der er ikke rigtig andet at komme efter. Jeg har faktisk også skiftet blæsemotoren. Det kan jeg lige prøve at vise her. Ved du hvad? Lad os åbne ind til kabinen.
kan være, I kan få en fornemmelse af det lige nu her, men sæderne er ikke slidt. Ingenting er slidt herinde. Det er virkelig, virkelig, virkelig fin stand. Men jeg opdagede jo, at blæseren ikke virkede, selvfølgelig, så det skulle også fikses. I den her vej. Der er en pakke. Kommer sgu hele tiden pakker. Den her vej. Lad os få åbnet motorhjelm. Sådan her. Den er beskidt. Der er beskidt hernede. Men det gør egentlig ikke så meget. Alt det her er selvfølgelig pillet ud efter bedste evner. Afmonteret hele skidtet her. Dernede sidder blæsermotoren. Og der har vi, jeg tror faktisk den gamle ligger herovre et eller andet sted. Yes, her. Den er, ja, som I kan se, den går utrolig elendig, så en ny af den. Der er faktisk jeg har set en del, hvad det hedder, folk på nettet, der siger, at det er utrolig svært at føre den nye ledning ned igennem, under det gamle ledningsnet osv. Og hen til modstanden, som ledningen sidder fast i. Men hvorfor vil du dog skifte ledningen ud? Du kan bare bruge den gamle ledning, der allerede er der i forvejen, så jeg fatter ikke rigtig, hvorfor folk gør det. Så det gjorde jeg selvfølgelig. Jeg tror faktisk, det er det. Men som I kan se her, så skal motoren jo have den skal cleanes, den skal pusses op osv. Men ellers så er den faktisk rigtig god stand. Jeg har selvfølgelig, som jeg har gået frem, sørget for at rengøre alting og malet batteribakken også, for der var en lille bitte smule overflade rust på osv. Men ellers er det et projekt bare at gå ud af. Det er forholdsvis nemt at arbejde på de her biler, synes jeg. Jeg kender ikke noget til dem, men det er lidt lige ud af landevejen. Der er ikke sådan de store forhindringer. Og jeg mener, om jeg købte dieselversionen her, fordi at jeg ved, at de går sådan cirka for evigt. Altså de er også, når solsystemet det forsvinder. Så, og jeg er ikke mekaniker, og jeg gider simpelthen ikke at renovere motor og skifte ventiler, stempelring, yada, toppakken og alle mulige ting. Jeg vil bare have en bil, der kører. Jeg er ikke interesseret i tophastigheden. Der har vi fået eller der hele vejen rundt, så dem kan vi køre stærkt i. Den her, den er bare beregnet til at køre rundt og se sej ud i. Så det er faktisk derfor. Så ja. Men altså, hvis I har lyst til at følge med i, når jeg får lavet noget, så er I velkommen til at lige skrive nedenunder. Det her, det er bare en video, der ligger kun tilgængelig for folk inde i forumet, så I kan jo skrive, som I har lyst. Men hygge!